Velkommen til Klin Forsamlingshus. Dejligt at se så mange, der er kommet for at høre lidt om Klin Vindmøllepark. Det er rent faktisk Danmarks største vindmøllepark, vi er med at gøre derude, målt på produktion. Og jer, der bor heroppe, I ved jo godt, det blæser. Jeg synes, det er positivt med vindenergi. Det er den væsentlige faktor. Og så er der selvfølgelig stadigvæk den økonomiske faktor, der spiller ind der. Vi kunne godt være potentielle købere simpelthen. Hver gang der sker noget nyt og noget aktivitet, og der er mulighed for nogle nye arbejdspladser og alt muligt andet, så er vi jo glade. Der har været en lang tradition i Danmark for at være medejer af vindmølleparker, men her for en del år siden, der blev det faktisk bestemt i loven, at man skulle udbyde mindst 20% til lokale, til vel at mærke kostpris. Og det er selvfølgelig noget, Vattenfall gerne lever op til. Men når det er sagt, så er Vattenfall også rigtig glad for at have rigtig mange lokale medejere. For enhver medejer er jo også en positiv ambassadør over for vindkraft, især det nabolag, hvor vindmøllerne står. Hvad er der specielt ved den model, den aktiemodel, I har valgt, partnerskabsmodellen? Det er en model, hvor man faktisk tager det bedste fra to verdener, nemlig aktieselskabet og interessentselskabet. Interessentselskabet med hensyn til de skattemæssige ting, og aktieselskabet med hensyn til risici. Altså man risikerer kun sin indskudte kapital, og vi synes faktisk, det er en rigtig god model. Jeg sidder som direktør i Klima Sparekasse, og vi vil rigtig gerne låne nogle flere penge ud. Det vil mange af de penge, der er tilbage jo. Og der synes jeg, det er helt oplagt. Vi har nogle klimalån, som vi kalder dem, som passer lige ind som fod i hose til det her projekt. Så er jeg også aktiv i det lokale foreningsliv, og i den forbindelse kan jeg jo se, at der kommer nogle midler her, som tilflyder området, som vi kan få rigtig meget ud af. Vi kan få skabt nogle projekter nu fremadrettet, som vi ellers ikke havde mulighed for. Og så er der hele klima og miljø. Altså vi er jo alle sammen interesseret i at sikre både vores egen gode natur, men også kommende generationer, at de har en sund og ren natur at leve i, og der synes jeg jo, at vindenergi er en rigtig god ting. Først og fremmest så er bosiddende her i Klin, så vi kunne godt være potentielle købere simpelthen. Men så sidder jeg også til dagligt på revisionskontor her i området, så vi har jo også udfordringer med rigtig mange, der retter henvendelse til os med, hvad og hvorledes med det prospekt, som I har sendt ud. Og så sidder jeg så i Gymnastikforeningen også, og er jo selvfølgelig også interesseret i de der midler, som Vattenfall de har givet til området. Kan I mærke på revisionskontoret, at der er stor interesse for projektet? Vi har haft flere henvendelser nu her, og vi har også trukket prospekt ud, så vi ligesom har noget at kan rådgive ud fra, fordi at det er svært for den almindelige lige at så gennemskue. Specielt fordi herude der er også mange, der har solceller eller lignende, så hvad er lige beskatningen af? Det vil sige, at du personligt godt kunne gå hen og blive medejer af Vindmølleparken? Det kunne jeg sagtens, ja. Og har du allerede nu sådan en fornemmelse af, hvor mange aktier du kunne tænke dig at købe? Ja, men det er ikke noget, vi skal snakke om her. Jeg synes, det er positivt med vindenergi. Det er den væsentlige faktor. Og så er der selvfølgelig stadigvæk den økonomiske faktor, der spiller ind der med forrentningen er rigtig god. Og så at man får udbetalt den investerede kapital hen ad vejen. Det lyder vældig positivt. Specielt når man er oppe i den alder, jeg er, så er det skønt nok at få pengene tilbage igen så hurtigt som muligt. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg sige tak for i aften. Tak fordi I kom.